Nå, det kunne godt flyve. Hvor blev den af da? Der var en helte. Så. Nej, men den skal ikke bo her. Hvor fløj den ind på den der? Skal lige passe på, at jeg ikke træder på den. Yes, det må jeg lige finde ud af. Jeg har en hvips herinde et eller andet sted. Men de plejer at flyve mod lys. Og jeg troede, jeg lå min seng, ligger min seng og ser YouTube video. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Så står jeg noget krav. Jeg troede, det var en stor, klam edderkop. Ligger og ser YouTube-video fra det der Star Citizen. Det er der, hvor jeg er min på New Babbage. Det er der, hvor min person er. Jeg tænkte på lige måske prøve at starte spillet op. Jeg ved ikke, hvor den fløj hen, den vips. Nej, jeg tror faktisk ikke, at på YouTube-video, man må dræbe dyr. Også edderkopper. Jeg tror ikke, du må lave video på YouTube, hvor hvis du har sådan en stor edderkop, og så smatter noget. Der er jo sådan nogle dyre elsker i hvert fald ikke, jeg ved ikke om insekter og sådan noget. Men klart, du må ikke på YouTube, du må selvfølgelig ikke dræbe en mus eller sådan noget, mærke det noget. Eller en rotte, eller skære hovedet af en rotte og sådan noget, lægge ud på YouTube. Men jeg ved ikke om man må dræbe en flue og sådan noget, det må man sikkert ikke. Yes, jeg ved ikke, hvor den åndssvage vips blev af der. Men kan I have en fortsat god dag? Yes, jeg fik lidt tomat og gurk og sådan noget. Jeg ved selvfølgelig godt, at YouTube er mest for børn og unge og sådan noget. Så det er fint nok, de der kendte YouTubere har mange subscribers og sådan noget. Så jeg er bare Monko TV.